Hvad så tænker jeg, det er velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sige, at jeg går live klokken 2. Eller klokken 14 på digital ur. Så håber jeg, I vil komme ind og se. Jeg kommer bare højst sandsynligt bare til at spille Prison Architect, fordi jeg vil gerne lave det til sådan lidt ligesom en episode. Men det kan godt være, hvis der er nogen af mine venner eller lignende, der spiller noget andet, at jeg vil spille det. Det ved jeg ikke. Så ja, håber I vil komme ind og se klokken 2. Ses!